Det her, det er bare sagen. Det har ikke fået så god mad, siden jeg forlod Cape Town og konkurrerede med dværgen. Ja, David, som han hed, fra Canada. Det her har jeg lavet helt. Hvad jeg prøver at sige, er, at jeg har lavet det her mig selv. Jeg tror, han konkurrerede det meste sidste gang. Men det smagte også godt. Men det her, det er simpelthen... Det får humøret op, selv på en torsdag. Så det er luksus. Og jeg fik Javier til at smage noget af det. Han synes, det var alt for stærkt. Men de kan bare ikke vise så stærk mad her. Jeg synes ikke, det er stærkt. Jeg har bare lidt salt og lidt peber i, så det er rigtig godt. Og Coca-Cola er der også. Ja, det er rigtig godt mad. Men det er ikke hver dag, jeg får det, desværre. Det kunne jeg godt leve af. Men ellers bliver jeg alt for tyk. Det går ikke. Lige i øjeblikket er jeg bærer i Danmark, mens jeg sidder her. Og stadigvæk venter på cyklen, men det lader sig til, at cyklen måske er klar til at blive afhentet på mandag, på min fødselsdag. 23. august. Så nu må vi se, hvad der sker. I dag var jeg inde og afhandle med... Jeg skruer lige lidt ned her. Afhandle med selve agenten her i Buenos Aires. Og det kostede... Ja... 300 og... mener det var... 300, ja, og 45 euros. Sorry, dollars var det. Jeg skulle lige huske en gang. Og så det går godt. Det var faktisk en anelse billigere, end hvad de havde sagt til at starte med. Prisen er stadig temmelig høj, men sådan er det her. Jeg har hørt om andre, der betaler op til $1000 for at få cyklen ind. Så nu regner jeg bare med at samle den op på mandag og afregne med selve, jeg ved ikke, hvad man kalder det på dansk, warehouset, fragthuset, og så åbne boksen og så se, hvad der kommer ud. Om det er stumper og stykker, eller det er stadig en hel motorcykel. Så det bliver spændende. Så. Men jeg har haft det rigtig, rigtig godt her hos Javier og Sandra. Jeg var en tur i byen med Sandra i dag. Jeg benytter mig af hendes ekspertise i at importere motorcyklen i Argentina. Jeg tror, det er det bedste at gøre det. Fordi de er nogle mafia. De bruger mafia-episoder herovre, så... Og vi fandt også ud af, at de rent faktisk havde prøvet at charge mig for noget, at jeg ikke skulle betale for, så jeg blev sparet lidt penge i dag. Det var altid godt. Og så bagefter fik vi en kop kaffe nede på hovedgaden, så det var hyggeligt. Men det var sådan set det. Det var en lang smør. Men nu vil jeg se at få spist resten af min spaghetti bolognese, som er rigtig. Det er kreds. Rigtig dejligt. Det er rigtig kreds. Men det var det. Vi snakkes. Bye.